Goddag. Goddag. Nu så jeg jo jer sidst, der var I i Ris. Ja. Og jeg sagde til mig selv, at jeg skulle have en snak med jer, blandt andet om den der fantastiske ombyggede automobil. Og så kan jeg ikke lade være med at spørge, hvorfra ideen? Jamen, den stammer fra, at jeg har en varevogn. Men de er ikke til at få for penge. Nej. Det er noget med, hvis den finder en, så er den brav. Okay. Så er det 100.000. Hold da op, ja. Inden det begynder. Ja, det er mange penge. Så den der, det var sådan lidt i familie med brav. Ja. Så købte jeg sådan, sådan igen. Ja vel. Og alle de andre del, det har jeg sorteret lidt til. Ja. Og det vil så sige, så har du fået den bygget op ved hjælp med de dele, du havde liggende. Ja. Aha. Hvordan var det så med hensyn til at få den type godkendt? Jamen, der var ingen problemer. Der var ingen problemer. Nå, det, ja, det. Men det vil altså, sige... Altså, den er jo type godkendt fra fabrikken. Ja, men det vil sige, at selve undervognen og motor og gearkasse og det hele, det er oprindeligt en ren skær gokkermobil. Det er gokkermobil. Ja. Og så har I så fået det der bygget op. Ja. Og så fortalte altså, du... Ja, altså, den er jo... Den er som den var fra fabrikken. Ja. Så fortalte du, at foruden ved de to, I med her, der har I så to mere derhjemme. Ja. Den der... Hvad er det så for en model? Den kører du i, ikke? Den kører jeg i, ja. Ja. Det er jo sportsmodel af dem. Coupé-model. Coupé-model, ja. Men ellers sportsige far til den her coupé sportsmodel, så er det samme. Ja, nemlig. Hvor stor er motoren i den? Den der, den er 250 kubik. Ja vel? Og det er den der også. Nå. Den blå har jeg derhjemme. Den er 400. Aha. Det er fordi, den er kørt i Danmark for ny år. No. Og der var møde almindeligt med 300 og 400. I Tyskland var 200. Hvor mange cylindre har de? To. To cylindre? Ja. Aha. To cylindre, to takter. Ja. Hvordan er det så for dig at køre i sådan en? Jamen, det kan jeg godt lide. Nå. Ja. Jamen, den er jo også lige så fin og nem at køre i, som alle mulige. Ja, men det er det. Det er det, ja. Og så er det jo en lille dejlig handy bil. Ja. Den kan komme ind alle vejene. Ja, det kan den. Ja. Det der værste, der får mig at komme ind i en. Er det lidt svært? Ja, den er jo lidt lav. Ja, det er jo selvfølgelig. Det kan være, at den er passet bag, hvis du har været lidt yngre måske. Men omvendt, den charme, der ligger i at køre i sådan en, den er jo næsten ubetalelig. Jamen, altså det er spændende. Før i tiden, der kørte vi jo møg og havde børn og børnebørn med. Og der må også blive kigget langt efter den. Ja, det gør dog. Ja, det kan jeg næsten forestille. Men det må du også blive efter den der. Jamen, det vil det. Ja. Fordi det er jo ikke sådan nogle biler, man ser til hver dag. Den der, det er den eneste, der er indregistreret i Danmark. Er det det? Ja. Hvor langt kommer I så omkring til sådan noget, som sådan noget biltræt for det? Jamen altså, vi har da vores Sjælland, og vi... Nej, det? Ja. Okay. Og der vækker den også opsigt, kan jeg forestille mig. Det gør den. Ja. Men det var da utroligt. Jamen, jeg kan jo kun sige, at det er jo virkelig prisværdigt, at I nu lige har fattet kærlighed for Gokomobil. Det er jo fordi, min første bil, det var jo en Gokomobil. Ja. Og den, så jeg har der lært hende at kende for godt 50 år siden. Ja. Og så er du ligesom... Også. Det smitter. Ja. Jamen, det kan jeg godt forstå, for det er jo nogle små, charmerende biler. Ja, det er så. Og så kunne jeg jo høre, at I har en meget spændende samling derhjemme. Det har vi jo. Ja. Så det kan jeg jo ikke lade være med at spørge, om jeg må kigge forbi. Det kan tro, du må. Med mit altid nysgerrige kamera. Det kan tro, du må. Ja. Du er velkommen. Ja. Ja. Jeg vil gerne sige rigtig mange tak, fordi jeg måtte forstyrre jer. Ja, selv tak. Ja, og tak for snakken. Ja, selv tak. Ja. Hej. Nu er det jo en... fuldstændig så simpel totaktmotor. Ja. Den har jo hverken ventiler og alt muligt hulumhej. Nej. Den har jo bare to cylindre. To cylindre. Ja. Og en karburator, og så et par tændrør, og så selvfølgelig indsugningsfilter og den slags ting. Så den er rimelig nem. Det er så nem, og den er væk mere end en mand, den kan pille nu. Ja. Nej. Det kan jeg forestille mig. Hvad olieblanden kører sådan en på? 1 liter til 25 liter benzin. Okay. Nå, hvor er den økonomisk at køre i? Den kører noget med... Ja. Det kører, vi laver, så kører nok 12-13 kilometer og liter. Ja, men det er jo nok kendetegnet for den årgang. For det årgang, ja. Ja, fordi altså, der var jo ikke ret mange af dem, der var specielt økonomiske. Nej. Vel, så det er jo kendt, fordi det er jo det samme med folkevogn for eksempel. Ja. De kører jo heller ikke andet omkring 10 stykker. Det er klart, for mig, de i de beskrivelser, de kom med dengang, så gik den jo, jeg tror, det var en 17-18 stykker. Nå, det sagde man det. Ja. Okay.
Nej, det er jo nok generelt med bilfabrikker. De lover som regel, hvad det hedder, et benzinforbrug, der er meget, meget højere, end det rent faktisk viser sig at være. Altså, fabrikken i det her installationsprogram, der står den til 20,2 km. Gør den det? Ja. Hold da op. Ja, det er jo godt nok groft overdrevet. Men altså, nu er det jo forslået, at det er nok, hvis vi kører en søndagstur ud af lige i landet. Ja. Med normal fart. Ja. Så tror jeg også, at vi hører, at det havde 16-17 før. Gør I det? Ja. Jamen, så er det jo alligevel ikke så langt fra. Nej. Hvad koster sådan en i vejafgift? Den koster nemlig 400 kroner. Om året? Ja. Okay. Og det er jo ikke slemt. Nej, det har man råd til at betale, det man har så. Men det er jo 400 i vejafgift og 600 i kasko og ansvarsforsikring. Hvordan går det så med at holde dem og opbevare dem? Er det let nok? Jamen det er, for de står ind i en opvarmet rum. Ja. Og de står ved at sige hinanden alle fire. De er jo i en fantastisk stand. Det er jo helt utroligt, så velholdt de er. Altså den her, den er så lav for... den er lav for... Det er cirka 35 år siden, den er malt. Okay. Hvad årgang er det, den der? Det er en... 8... Ja, nu har jeg galt med min huske. Det er en... 67. Hvad årgang er den der, den gul? Det er en 73. Det er en 73, okay. Ja. Og den ældste her, den er fra 64. Ja. Nej, 59. Ja. Altså, Anton, det er jo nogle utrolige charmerende køretøjer. Og jeg er da nødt til at fortælle dig, at vi kommer da en tur til Videbæk, for vi skal da over og se de andre to, I har. Men det er ikke også, Rigtig mange tak for ordet, og tak for fremvisningen. Ja.